Jeg hedder Henning Grønbæk. Jeg er cheflandmåler her på projektet. Vores opgave det er så at bygge broen over Masnedø og en kilometer jernbane, både på Sjælland og her på Masnedø. Udfordringerne er jo både, at der er de geologiske udfordringer med de der bløde moselag, der ligger nede i jorden. Men den anden og største udfordring er sådan set, at vi har en jernbane i drift meget tæt på vores arbejdsområde, og den er i funktion hele tiden. Der kommer et tog cirka hvert kvarter, når sådan en spunsvæg som den her, jeg står lige ved siden af, hvis den er tættere på sporet end 10 meter, så er det, vi skal overvåge konstant. Det vil sige, at hver gang der er kørt et tog, så skal vi se, om sporet ligger rigtigt. Fordi man kan risikere, at jorden vil enten sætte sig, eller den vil hæve sig, eller der sker noget andet, når man slår sådan en konstruktion ned i jorden. Og på Sjællandssiden, der kommer vi tættere på, og det er der, at vi bruger det automatiske monitoriseringssystem. Hvis vi sammenligner rail monitor-systemet med de mere traditionelle totalstationer og prismer, så er det driftssikkerheden, og altså det kører videre, selvom her i vinter, der havde vi lige pludselig 20 cm sne over sporene, og så bliver sådan et traditionelt system, det bliver jo selvfølgelig lagt ned. Men rail monitor-systemet, det kører videre uanset sne, og det skal bare kunne sende, og på trods af sne og andre problemer, så var det et meget stabilt system. Det er meget enkelt at montere, og det er meget driftssikkert. Det er et enkelt rapportsystem, som de fleste mennesker kan forstå.